Velkommen til video nummer 15 i kemi på C-niveau. I den her video der skal vi kigge på forbindelserne carboxylsyre. Og meningen med det er, at hvis vi kunne finde ud af at navngive dem, så vil vi kigge på noget, der hedder zigzagformler. Og endelig så vil vi også kigge på carboxylsyres opløselighed. Så indtil videre i den organiske kemi, der har vi beskæftiget os med alkaner, alkener, alkyner og alkoholer som forskellige stofklasser. Nu skal vi så kigge på carboxylsyre, som sådan set bare er endnu en stofklasse. Og carboxylsyrene, det er en stofklasse, der tager udgangspunkt i, at man siger, vi kan sige, at vi har en alkan, og hvis så vi gerne vil lave en tilsvarende carboxylsyre, så indsætter man den funktionelle eller karakteristiske gruppe, den her COOH-gruppe. Og det vil i det tilfælde her, så ser sådan her ud. Og når man navngiver carboxylsyre, så tager man altså bare og sætter syre på endelsen af ens alkannavn, så pentan her har en tilsvarende carboxylsyre, der hedder pentansyre. Og den her funktionelle gruppe, vi har her, det er altså ret vigtigt, at den her COOH-gruppe, den sidder på det samme carbon, og det er altid et carbon, der sidder i enden af en kæde. Så det hjælper altså ikke noget, at man har en dobbeltbundet O her for eksempel, og en OH-gruppe herover, så har man ikke en carboxylsyre længere. De skal sidde på det samme carbon ude i enden. Derover kan man også bemærke, at den her OH-gruppe, eller hydroxygruppe, jo var noget, vi kendte fra vores alkoholer. Men når man har carboxylsyre, så siger man altså ikke, at alkoholerne er en undergruppe. Så når man har et carbon, hvor der både er bundet et dobbeltbundet O til, og så en OH-gruppe, så omtaler man altså ikke den her OH-gruppe længere som en selvstændig OH-gruppe eller en hydroxygruppe. Så er det hele, man kan sige, hele forbindelsesdelen her, man kigger på, og det kalder man altså en syregruppe eller en COOH-gruppe. Som navnet antyder, der er carboxylsyre, de er syre, og normaltvis er de svage syre til middelstærke syre. Og i og med at carboxylsyre er en syre, så betyder det jo, at den kan afgive en hydron, og den her hydron kan så reagere med noget vand og lave oxoniumioner. Vi har ikke rigtig snakket om syre og baser endnu, så vi vil ikke komme særlig meget ind på, hvad det handler om, men når man vender tilbage, så kan man altså se på carboxylsyre, at de er syre, og den måde, de er syre på, det er altså, at de smider DH, der sidder her i den funktionelle gruppe, og får lavet sådan en anion her. Derudover kan man også sige om carboxylsyre, at de kan blive dannet ved at oxidere primære alkoholer to gange. Det er heller ikke noget, der fylder særlig meget på C-niveau, men så har man det som en fun fact i hvert fald. Og måske er det mere relevant egentlig, hvis man snakker kemi på B-niveau. Så skal vi snakke lidt om zigzagformer, fordi de her carboxylsyre, som vi vil se på særligt i den næste video, har den egenskab, at de typisk er nogle forfærdeligt lange forbindelser. Så der snakker vi typisk, at man har nogle carbonkæder, der måske er 20 carboner lange. Det er dog sådan set ikke noget, som specielt ved, udover at man har meget, meget lange kæder, men af den årsag har man fundet på, at man kan, i stedet for at tegne alle de carboner og hydrogener, der vil være på sådan en kæde, så har man fundet ud af, at man kan lave sådan en tegneform, man kalder for zigzagform. Og dybest set handler det om, at man laver nogle krydser, nogle zigzags, og så undlader man at skrive alle hydrogenerne og alle carbonerne. Og da det jo var sådan hovedbestanddelen i carboxylsyre, så sparer man en masse tid. Så hvis jeg lige prøver at kigge på det, så kan man se her, at her der har vi for eksempel butan, og her der har vi så butan på zigzagformlen. Så det man kan se, det er, at hver gang man har et knæk på kæden, som her og her, så indikerer det altså, at man har et carbon, og hver gang man har en sådan ende, så indikerer det også, at man har et carbon. Og man kan sige, at i forhold til hydrogenet, der sidder på, der fylder man altså bare op, indtil det passer med oktetreglen. Så det antager man sådan set, at man kan, hvis man kan finde ud af at tegne en zigzagformel. Det er så også vigtigt, at hvis man tegner det her, og man så begynder at indskrive andre forbindelser end carbon og hydrogen, så tegnes de altså på normal måde. Så der skriver man dem ind. Så vender vi lige tilbage til carboxylsyrene, fordi at der skal vi snakke lidt om deres opløselighed. Generelt set, der sagde vi jo, at vi havde nogle blandbarhedsregler, der sagde, at polære molekyler, som også havde nogle dipoler, de kunne blandes med andre polære molekyler, som havde dipoler.
og upolære molekyler kunne blandes med upolære, og så kunne de ikke blandes sådan på kryds og tværs. Men hvis vi kigger på en carboxylsyre her, som nu også er tegnet med zigzagformel, så der kan I se, her har vi altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carbonatomer, og så den her carboxylsyregruppe ude i enden. Der kan vi jo se, at den indeholder både nogle bindinger, som er polære, det er jo alle de her carbon-carbon og carbon-hydrogen-bindinger, og også nogle bindinger, der er polære. For eksempel OH-bindingen her, men også O til carbon, oxygen til carbon-bindingen her, er polære. Så det betyder, at hvis man kigger på carboxylsyre som helhed, så er der et skift i, hvor opløselige det er i vand, og det skift, det kan man se herude i tabellen her, hvor vi har oplistet de seks første carboxylsyre. Og der kan man se, at helt ned til butansyre, der har vi altså at gøre med nogle stoffer, der er fuldstændig opløselige i vand, som jo er polært. Og når man så kommer over de her fire carbonatomer, så begynder det at knive lidt. Pentansyre, der kan man stadigvæk opløse omkring 5 gram per 100 ml vand. Men når man kommer til hexansyre, så bliver det altså under, eller omkring det her 1 gram. Og selvfølgelig så går det så længere ned ad bakke, jo videre man kommer. Men man kan sige, når man så kommer under, måske allerede ved hexansyre, eller i hvert fald når man kommer op til heptansyre, så har man altså ikke længere at gøre med carboxylsyre, der kan opløses i vand. Og det er en ret vigtig egenskab, som vi også kigger på næste video. Så det var sådan set, hvad der var at sige om carboxylsyre i det, som vi skal behandle på C-niveauet. Næste video, der snakker vi så om triglycerider, hvor vi skal kombinere noget af det viden, vi har om carboxylsyre og om alkoholer.